Der var engang en ridder, han mødte en kæmpe drage. Den angreb ridderen, og ridderen den var død. Der var engang en ridder, han havde en hest. Han drønede ind mod en falk, men den var kæmpe stor, så de begge to døde. Der var engang en ridder, han havde en armbryst. Han mødte en kæmpe drage og en kæmpe falk. Der skete det, at alle døde, og så døde ridderen og falken, og dragen fik armbrysten. Der var engang en ridder, han havde en æst og en svær og en armbryst. Han mødte en kæmpe drage, og der skete det, at ridderen den var død. Snut, brudt på landet. Vaaah!